Ristet løg vil jeg gerne lære dig at lave i dag. Og det lyder som en simpel ting, som du kan købe i supermarkedet, og det kan du også. Men jeg lover dig, laver du dem selv, så bliver de 100.000 gange bedre end dem, du kender. Jeg har altid et simpelt trick, når du har med løg at gøre. Tryk på dem først og rul. Det gør, at det yderste lag meget nemmere kommer af. Når det kommer til at bruge en stove til frityre. Nu kan I se, nu har jeg kørt det i en pande. Det kunne lige så godt være i en gryde. Men det fede er, at her er vi sikre på, hvad temperaturen er. En af de ting, man dog skal være klar over, når du har med varm olie at gøre, det er, at det har en tendens til at varme lidt mere i bunden, og det tager lidt tid om at få det fordelt. Når du skal lave ristede løg, så kan du jo sådan set lave dem på forskellige måder. Nu kunne jeg egentlig bare komme dem i på den her måde. Jeg kan godt lide, at der er lidt mere smag i dem og lidt mere. Ja, og så meget sprødhed som overhovedet muligt. Så derfor bruger jeg mel. Og så har jeg egentlig mit løg. Det kommer ned i mit mel. Vender det rundt. Jeg rører lige dem til at starte med altid, og det gør jeg den simple årsag, at de ikke klister sammen. Skyde den lige skal have et minut eller to mere. Det tager lidt længere tid, end man egentlig tænker, men bare roligt, det er alt ventetiden værd, det lover jeg. Den er stoppet med at boble herfra, det betyder jo, at vandet er væk, så nu skal vi egentlig bare have dem op. Husk, det her er en basisopskrift. Jeg har taget den ret simpel med salt og peber og lidt cayennepeber. Du kan gå rigtig, rigtig mange veje. Kom hvidløgspulver i, kom andre smage i, hvad du egentlig nu lyster selv. Men altså, det her er en rigtig, rigtig god grundopskrift, som du simpelthen bare aldrig går galt i byen med. Så jeg tager sgu lige en til. Hæft, det smager godt.